Hvad er det dernede? Det ligner ærligt talt en baby manticore. Og hvis det er en baby manticore, så skal vi have den. Det er Kong Gini her. Velkommen tilbage, forkert knap, til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved inden for modded serveren. Prøv at se, hvor godt det ser ud der. Hvor jeg håber, at jeres der er med til middag. For min, den er rigtig, rigtig god. Hvad skal du ved det? Vi skal til at spille endnu mere Ark Survival Evolved. Og er det bare mig? Eller ser det bedre ud, det plejer lige nu? Er der sket et eller andet? Wow. Eller er jeg bare en super, super flot fyr i virkeligheden, og jeg opdager det først nu? Ah, nå, det er vi nå. Men velkommen tilbage, dudes. Jeg glæder mig super meget til i dag, for i dag, hvor vi tager et stort skridt mod at flytte over til vores nye base. Jeg er næsten besluttet for, hvor vi skal være henne. Jeg tror i øvrigt, min Indominus Rex dernede er gået i stykker. Så det står lige dernede i skamkrogen. Ligesom mammut herover. Og så går i stykker, og så står i skamkrogen her. De er broke. Vi kunne godt tage ud og prøve at overveje måske at tæmme en ny en. Bare for at se, om de er alle sammen broke, eller den er broke. Den er mammut er gået i stykker. Men i dag er dagen, mate, hvor vi skal ud muligvis gå i gang med at bygge den nye base. Og jeg har tænkt længere hårdt over det. Der er to steder, hvor jeg vil tjekke ud i dag, og inden jeg tager den endelige beslutning. Og den ene, det er det sted, vi tjekker ud i sidste afsnit, som ligger tæt på, jeg ved ikke helt, hvis base der er. Formentlig Vagners, jeg tror faktisk, det er Vagners. Som ligger super tæt på Vagners base. Og det er selvfølgelig nede at bygge lige klods op af Vagners base. Men til det, jeg har tænkt mig, der er det altså bare helt perfekt. Jeg tager lige over og viser det andet sted også, og viser mig selv der også, så jeg lige kan træffe en beslutning. En velovervejet, velinformeret beslutning, inden jeg bare river det hele op med rodet her, og så flytter vi alt vores stof. Men inden vi gør det, har vi lige nogle få ting. Jeg kan slet ikke tale i dag. Vi har nogle små ting, vi lige skal. Jeg har to items. Jeg har den her, jeg har den her, som vi lige starter med at upgrade en gang. Den her, og den her. Lad os se. Oh, ikke dig. Kan vi bare upgrade? Attempt upgrade. Boop. Sprog meget mere metal. Alright, slap af spil. Vi har der mere metal. Hvis det ikke du var sådan en. Sådan der. Loads and loads more metal. Var der mere, der ville spille, eller? Attempt upgrade. Boop, sådan Mastercraft. Og boop, sådan Ascenden. There we go, I spiser lavens skyde. Det kostede heller ikke særlig meget. Og det samme gør vi lige med vores compound bow. Attempt upgrade. 1200 polymer, cementing paste. Alright, glem det. Det bliver der ikke noget af lige nu. Nu har vi lige her to. Det jeg tænker er, at vi skal, jeg havde tænkt mig, at vi skulle teste en lille smule ud og se, hvad der er bedst til at trænke med. For lige nu bruger vi den her crossbow, og vi kan bruge den her, tror jeg vi kan bruge Pugnacia Arrows på os. Yes, yeah. Vi kan også bruge den her, og så har vi 9 Pugnacia Trank Darts. Der er en sidste Pugnacia Trank ting, som vi også kan lave på et tidspunkt. Det er den, der hedder, jeg kan vise den herovre. Det er den, der hedder, Pugnacia Super Trank Magazine. Jeg ved ikke helt, hvad det er for et våben, den er til, fordi det er tydeligvis til en high-tech våben. Jeg tænker, det er den her tech-riffle, som jeg virkelig godt kunne tænke mig at tjekke ud. Men de koster bare mega meget stof at lave, der er vi ikke helt endnu. Faktisk vil jeg sige, forholdsvis langt fra endnu. Det er den her, lad os se. Tech, nej. Hallo? Tech, hvor er du henne? Tech, hvor er det, man kigger? Hvor er det, man ser tech-rims? Det er den her. Okay, det, hvor er den? Hallo, den her. Den ser mega cool ud. Tech rifle. The fastest way to fill a target with hole. Den her vil vi gerne have, men den kan vi ikke helt nå. Jeg tænker det til den, og jeg tænker, at den kun skal bruges til de sådan high-end dinoer. Men nu har vi to, vi skal tjekke ud i hvert fald, for at se, hvad der er bedst. Også hvad der er bedst i forhold til den almindelige crossbow, vi har. Det er. Alright. Den her, vi lader den lige, indtil jeg husker det. There we go. Lægger lige den her herned, så starter vi lige med at teste den nemlig. Og en aller sidste ting, som også er meget vigtig, inden vi begiver os ud i den store farlige verden. Jeg har fundet endnu en metal structure. Siger vi, hvis du trykker G, så kan du få det der tooltip væk. Hvilket jeg synes er ret nice, for det fylder rimelig meget. Og jeg ved jo ærligt talt godt de fleste af de ting. Så man trykker G, så forsvinder det, og det bliver ved med at forsvinde, indtil du trykker G igen. Det eneste sted, hvor jeg tænker, at det er meget rart at have, det er for eksempel herovre, når jeg vil gerne se, hvad den her koster at lave. Fordi jeg kan ikke se, hvad den koster at lave, mindre trykker på G. Kom on frem. Alright, good to know. Information for you. Værsgo. I hvert fald. Så hopper vi lige på Mojave en gang her. Ja. Lad os se, jeg har noget gammelt på, tror jeg. Sådan der. Der er gang i dernede. Der er en haj, der går mok. Der er skildpadder, der går mok. Der er en manta, der går mok. Jeg skal ikke dernede i hvert fald. Det er et ubehageligt sted at være. Lad os se, om vi kan finde et eller andet lidt sjovt dyr at skyde på. Slap af. Rolig. Rolig, Mojave. Vi er ude at flyve. Du har luft under vingerne. Du elsker det. Sug i maven. Der går en lyserød sådan en der.
Den er perfekt. Kan vi lande her uden jeg falder af, hvis jeg nu hopper af her? Går så roligt galt. Det gik fint. Okay. Lad os starte med at se, hvad du har. Du har ikke særlig meget. Goddam, vi skal finde et. Slap af! Okay, du skal skide, fanden. Vi skal finde en, der har mere. Mere torber end det. Hvem herover har meget torber? Hvem herover har meget torber? En eller anden har meget torber. Du har meget torber. Lidt mere torber. Ikke, nej, ikke. Den er helt hvid, den der skildpadde. En den hvide padde. Den har ikke noget torber. Alright. Det er det herovre. Jeg tror, det er Wagner's base der. Jeg er ikke 100.000 milliarder procent sikker. Men jeg tror, det er Wagner's base. Kan vi bare skyde hans dino måske? Det kunne godt være, at jeg bare skulle skyde min egen dino. Jeg kan ikke lige skyde min egen dino. Nej, vi finder den. Var den der stort, den? En helt grøn tamaraya. Åh, den er smuk. Smuk, smuk, smuk. Okay, jeg finder lige et land, vi kan plukke, og så ses vi der. Diplododo. Diplodocus. Diplodocus. Du er ned. Eller i hvert fald bliver du lige brugt til lidt testing. Du har meldt dig frivilligt til at være en del af Comkeens testverden her. Hvorfor er der smagt noget? Jeg ved ikke, lagde I jo et mærke til, at jeg sidste afsnit havde skruet op sådan for lyset? For jeg synes, det var blevet lidt, en lille smule mørkt, når jeg spillede. Eller i hvert fald min optagelse var. Jeg skruede en lille flot for lyset. Hvis I kunne se forskel og synes, det var awesome, må I gerne lige smide en kommentar, om det er noget, jeg skal blive ved med at gøre. Fordi det er lidt svært for mig nogle gange selv at vurdere, fordi jeg ser mig blind på mange af de her ting her. Sådan der. Okay. Og så ser vi, hvad den kommer op på. 3600. Alright. Hurtigt falder den. Ikke sygt hurtigt. Lad os bare fyre løs. Ja? Sådan der. 3600 op til 9400. Lad os bare sige op til 9600. Så den gav 6000. Den gav næsten det dobbelte. Næsten det dobbelte med train. Der er en dåse derovre. Giv mig den, giv mig den. Kan bare gå ind. Yeah! Åh, dragen! Åh, hvor er den sindssyg. Ej, der vi går. Så den giver umiddelbart det dobbelte. Umiddelbart det dobbelte med Trank Darten. Hvilket også giver god mening, synes jeg. Så nu prøver vi den her. Den er godt nok kun Mastercraft. Men den er sej. Her, er jeg klar? Bup! Ramte den, ikke? 12.000. Jeg glemte at se, hvad den var på, jo. Okay, 12.000 til. Sådan der. 12.000 til. Okay, den giver umiddelbart ikke engang særlig meget. Den giver faktisk mindre. Okay, det kan være, fordi den bare er Mastercraft, at den giver mindre. Men umiddelbart giver det ikke mening at bruge den i hvert fald. Det giver mening at bruge vores strength. Den her. Jeg kan ikke tage den frem til. Så det giver mening at bruge den i hvert fald over de almindelige pile. Hvis vi kan lave. Nu flyver lige hjem og ser, hvor meget de egentlig koster at lave. Og de, hvis de bare koster det samme som almindelige sådan Trank Darts, så er det jo awesome. Så bruger bare den fremadrettet. Men hvis den er meget dyre, så kan vi lige så godt holde fast i pilene. For pilene er også rigtig fine. Og vi er hjemme igen i basen. Sikkert hjemme i basen. Lad os lige lægge den her Mastercraft thing i væk, inden jeg glemmer at slå rundt på den. Så pil ud. Kan man ikke tage pil? Røg pilen ud der. Jeg skal have pilen ud. Hallo? Unequip. Remove ammo. Der. There we go. Easy busy. Lad mig skyde. Du bruger lige. Nej, skal ikke tage en ny, den dumme gode ting. Sådan der. Remove ammo. Sådan der. Og så smider vi den her ind. Bum. Mastercraft arrow. Er det fyldt det så? Er det fuldt, eller er der de der pladser? Det er fuldt nu. Goddammit. Det er mit skab, hvor der er alt muligt mærkeligt stof i. Det er fuldt nu. Alright, fint nok. Jeg tror, vi holder fast i at bruge pilene lidt endnu. Så lad os lige lægge de her darts væk en gang. Og så kan vi måske have lavet noget ammo til den her. Kan vi lige? Jeg tror ikke, jeg har lært noget her. Jeg tror ikke, jeg har lært noget rifle. Jeg har ikke lært noget rifle stof. Lad os gøre det. Rifle. Skal vi først lære helt på bunden af. Gunpowder. Flare gun. Simple rifle ammo. Simple rifle ammo. There we go. I spiser nemlig. Check rifle. Hvorfor har jeg ikke lært den endnu? Can only be crafted check bench. Rip. Okay, det er fint nok. Det er jo godt for helvede. Kom, Keen. Jeg vidste godt. Nej. Det er ikke fordi, vi kan lave særlig mange skud til den. Vi laver lidt bare. Craft amount. 2. Boom. 4 skud. Lige ned i foret. There we go. Thank you. Jeg tror, vi skal lave lidt flere. Og vi har jo umiddelbart masser af stof til at lave Joker Gunpart af. Det kræver bare, at vi tager noget fra Mammut, som har 1 milliard. Dem her, kan jeg være dem alle sammen?
Jeg vil sagtens charcoal for the win. Boop. Og så skal vi have navngivet vores to dinoer fra sidste afsnit. Lige om lidt. Sådan der. Og charcoal der. Og så skal vi have sten og flint. Og jeg ved ikke, hvor meget vi har det. Har en del i hvert fald. Lad os tage den der. Og den der kan være det. Kan vi sagtens bære. Sådan der. Og smider vi halvdelen der i. Og halvdelen der i. Inventory. Det er jo ikke dog. Kan vi lave alt sammen? Kan vi bare craft? Kan jeg kun lave hund? Craft? Hvorfor kan jeg ikke lave alle? I don't know. Jeg burde bare kunne craft hele lortet på én gang. Okay, nu laver den det der. Det var 700, og det samme gælder også. Gør så gældende. Herover er things. Kan vi mange lave her? Boom. Jeg skal... Boom. Boom. Sådan. Okay, nu får vi masser af stof i hvert fald. Så mens det lige står og arbejder, så lad os lige navngive, hvor store nogle dine er. Og I har jo som altid gået fuldstændig amok i kommentarerne. Jeg tror, at da jeg gik ind for at læse, hvor mange kommentarer den har fået den her video, og skulle læse alle jeres mega fede forslag, der lå den på 600 kommentarer. Og den fortsætter. I går fuldstændig amok. Og det er jeg super glad for, fordi det viser både, at I ser mine videoer, og I gerne vil være med. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for, fordi det gør det så meget sjovt at lave videoer. Så vi har den her battleflodhest her. Jeg kalder den battleflodhest, fordi den er mega sej. Det er jo battle. Men jeg tror ikke, der er noget armor til den. Det kunne være fedt, hvis der var sådan noget battle armor til den. Lad os se. Pim. No. Lad os lige prøve at gå ind og se, hvad der egentlig er. Inde i den her. Det kan jo være, der er noget battle armor. Rigtig battle armor til den. Lad os se. Okay, har jeg ikke lært mig nu? Det er. Armor, det har vi gjort. Der er til Rexen. Der er tre til Rexen. Alright. Dodo. Er det sådan en, vi har? Det er sådan en, vi har, ikke? Det kunne også være meget sjovt at lave. Så Dodo, der er frøen, en saber og en raptor. Og Rudolf og en spiner. En saber. Okay, der er ikke noget. Der er ikke noget til flodhesten. Det er altså mega sejt. Lad os prøve at lære det her til Dodo en gang. Det er det. Scout armor. Leather armor. Metal armor. Det er jo ikke jo. Lad os lære den til metal armor. Hvad koster det så at lave sådan en sæson? Det koster garanteret 1 milliard. Det er G. Det koster faktisk ikke særlig meget. Kan vi pull herfra? Det kan vi ikke. Vi skal have et metal engang. Fibers manifest. Okay. Rolig der. Jeg kan huske det hele. Okay, der er ikke noget der. Fedt. Metal engang 150, ikke? Hvor er min metal engang? Åh, vi laver dem alle sammen herovre for helvede. Hvorfor siger jeg ikke noget? Sådan der. 150, og der. Ej, det var tæt på. Og så skal vi bruge 5. Var det 5? Jeg tror, det var 5. Jeg skal lige få det over, for jeg har allerede glemt, hvad det mere var, vi skulle bruge. Det er, jeg skulle bruge fiber height. Det er fiber. Det er. Var det 100? Jeg tror, det er 100. Sådan der, easy peasy, lad skulle sige. Bup, er I klar? Dodo. Jeg tror, det er en Dodo, vi har derude. Jeg forestiller mig, det er en Dodo. Er I jo ikke færdige nu, eller? Ikke rigtigt. Faktisk rimelig langt fra, vil jeg sige. Okay. Ja, I kører bare videre. Hvis jeg klikker på den her kasse... Laver den en. Er der ikke en eller anden genvej til craft Malsom? Dammit, det er der ikke. Så må jeg til at tage en milliard over det her. Okay, den kører. Er min Dodo armor klar, eller? There we go. Åh. Primitive Dodo Metal. Primitive. Okay, det er fint. Hallo. What the crap? Der er ikke noget på halen, der er ikke noget. Få det nu på. Equip a Dodo. Det er en Dodo, det her, ikke? Det er en Dodo. Nu stopper jeg. Hvorfor kan jeg ikke få det på? Hallo. Transfer. Gør jeg et eller andet forkert? Jeg gør sikkert et eller andet forkert. Hallo, hvorfor får du ikke den på? Tag den nu på, når jeg siger det. Er det fordi, den først skal have en sadel? Øjeblik. Dodo. No. Ah, men even no. Nu har vi lavet den i hvert fald. Jeg er super glad for, at den var super godt, vi lavede den og brugte lidt ressourcer på det. Og lidt tid på det. Det var bare dejligt. Og så lad os lige få sat den her, inden jeg glemmer det. Fordi jeg har fundet en mere af dem. Bum, easy peasy lemon squeezy. Men vi kom jo fra, at vi var ved at navngive de her to dinoer, og jeg har ikke glemt det. Bare rolig, Kram King glemmer ingenting. Han har aldrig glemt noget i noget afsnit på noget tidspunkt. Og I kom med en masse forslag. Og vores flodhest der, jeg bliver ved med sin næsehund. Vores flodhest
var vi pænt enige om, at skulle hedde noget med sten. Og der var mange forslag, der var lignende hinanden. Jeg tror, det jeg faldt over, som du synes var meget cool, det var stenhvide. Fordi da vi tager med den, så lå den og åd en sten, og den elskede den sten, og den bedste sten nogensinde har fået. Den gik tydeligvis godt i sten. Så stenhvide er en ting, fordi det er en dame. Noget spæver. Rigtig mange, der synes, den skal hedde Justin Bieber. Men det, jeg synes bare, det har de synes lige siden sæson 2. Og jeg mener, at sæson 2, der havde vi en bæver, der hed Justin, havde vi ikke? Så jeg tror, vi er kommet videre fra Justin Bieber. Og den her, jeg har tænkt længe over det, og I har også kommet med nogle fede forslag. Det, jeg faldet for, at den skal hedde, er 1. Nu venter jeg lige med for navnet. 1. Den er god til 3. Vi skal bruge den til 3. Og 2. Det er min nye bedste ven. Jeg redde den jo ude i naturen. Derfor er jeg nok nærmere dens bedste ven. Jeg redde den ude i naturen. Den fulgte efter mig. Og jeg tæmmede den, fordi den gerne ville være venner. Og ved I hvad? Hvis der er nogen, der har en bedste ven, så er det Buzz Lightyear fra Toy Story. Han har en bedste ven, og det er Woody. Og jeg tænker, Woody er perfekt, fordi den er både kan til de 3, og den er... Kan I se det? Kan I følge min tankerække? Woody er en ting i hvert fald, så kan I lade det. Woody og stenhvide. Værsgo. De er tæmmet. Easy peasy. Lav en squeezy. Nu skal vi ud. Nu skal... Jeg hopper lige på min dodo her. Og så flyver jeg lige hen og viser jer nummer 2 sted, som jeg havde lidt overvejet. Det er et sted, som jeg havde overvejet. Det lægger lidt fuld. Det er et sted, som jeg overvejede lige siden sæson 2, fordi der boede vi ikke så langt derfra. For jeg synes, det så cool ud. Men det har den ulempe, at der ikke er sådan noget rigtig vand. Der er ikke noget, hvor vi kan bygge sådan en nedsænket base i nærheden af. Hvilket jeg rigtig godt kunne tænke mig, så det ville være en lille smule ærgerligt. Så jeg tror måske, vi afholder os fra at bygge der. Nu flyver vi lidt over, så kan jeg lige vise jer det en gang. Okay, jeg ved altid ikke helt, hvad det er, vi kigger på lige nu. Hvor hun kommer træ af vejen. Hvad er det dernede? Det ligner ærligt talt en baby manticore. Og hvis det er en baby manticore, så skal vi have den. Hvad er du? Er du en baby manticore, eller? Øjeblik, jeg rydder lidt. Den her slange her skræmmer lige af mig. Se slangen! Sådan. Er du seriøst en baby manticore? Primal... Okay, det var det ikke. Primal Dodo Vivian. Hvorfor er du så lille, bitte? Hallo? Okay, det er hvad, vi skal holde os en lille smule fra den. Right. Hvorfor er du så lille, bitte? Det er da mærkeligt. Er det sådan en, vi kan lave en sadel til? Det er en Dodo Vivian. Jeg ved det ikke. Jeg bliver forvirret af alle de ting og tager afsted. Jeg tror, det her var en Dodo... Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Den er mega cool. Og den er lille bitte. Jeg har lyst til at tæmme den, men prøv at se, hvor den virker ikke tæmme den. Lad mig nu bare kigge på den. Hallo? Jeg kommer ikke til at kunne tæmme den. Den har 1 million torber. Eller er det min? Det er min, jeg står og kigger på! Nu stopper det. Sådan der. Prodigious Onyx. Det er bare sådan en Onyx. Den er altså rimelig sej, jeg vil gerne have den. Så har jeg sagt mig sammen. God, hvordan tæmmer man sådan en her? Skal den sidde og rådne kød eller sådan noget? Stå stille! Okay, den skal måske skyde med noget, der tæmmer, ikke den der. Super, godt lavet, kom igen. Så stille! Nej! Nej, hvad ramte jeg der? Stå nu stille for evens deres! Sådan der. Er du søvnig nu? Hallo? Nej! Jeg er ked af den, du bliver altså spist. Så er det sagt. Se, Sparrow sagde Ethereum. Jeg er en lille smule forvirret. Er den sur, eller hvad er den? Er den nede? Jeg kan overhovedet ikke. Kan man overhovedet tæmme sådan en her? Lad os prøve at sige hej til den. Det er et passivt tæmme, er det ikke? Unconscious Akatina. Det er så meget passivt tame. Altså har vi overhovedet noget som helst? Vi har en rådden kød. Lad os prøve at smide en rådden kød på den og se om vi bare så bare bliver bedste ved det. Put food in venture to tame. Okay. Hvad er det den vil have? Det var tydeligvis ikke det den vil have. Vi kan også få det her. Vil du have det? Ja, det vil den gerne have. Jeg vil have sådan en. Er det ikke normalt passivt? Jeg tror normalt det er et passivt tame. Hvad der? Giv mig lige mit rådden kød tilbage. Sådan der. Du skal ikke have mit rådenkød, så ikke du vil have det alligevel. Hvordan, vi tæmmer sådan en her? Prodigious. Jeg tror bare det der... Jeg troede det var en baby manticore. Det havde været mega cool, hvis det var en baby manticore. Hvad level er du, homeboy? Jeg bliver ved med at kigge på den der... Kom væk, Dodo Vivian. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget fra dig. Okay, det
Det er sådan rimelig forvirrende, vil jeg sige. Argentina går væk. Er du snart tæmmet, eller? Er du snart min bedste ven, eller? Hvad sker der? Kom nu. Vi gjorde det. Vi har tæmmet Prodigious Onyx. Det har vi gjort. Så uanset hvad, så har vi tæmmet et eller andet dag. Det var sådan en gang. Vi kan ride på den. Ja. Okay, ikke den hurtigste knallert på havnen. Ikke den hurtigste knallert på havnen. Kan vi gå ned? Hvad er det, den her på der? Ej, kan vi tage den på skulderen? Jeg heller er der på skulderen. Kan vi få det på skulderen? Ikke umiddelbart, men det kan vi gøre noget ved. Da-na-na-na-na-na. Det er consume. Det er pick up. There we go. Okay, skal du basse sådan? Du ser mega godt ud på skulderen. Baske, baske, baske. Hvad er det? Jeg synes, jeg kan se noget. Hvem er du? Hvad nu? Ja, jeg må godt være. Okay, lad os komme væk herfra, inden det går fuldstændig op. Jeg hader at være nede i sumpen. Og godt nok lige i udkanten af sumpen, men jeg hader at være nede i sumpen. Jeg kigger på det her sted, men der er ikke nok vand til, at vi vil bygge her. Fordi jeg vil virkelig gerne have noget, hvor vi kan komme lidt ned af. There we go. Alright. Der er en mere lige der. Jeg troede, de var... Okay, undskyld. Jeg bliver ved med at trykke på X, når jeg vil stoppe dinoerne. Men de stopper sig selv, dem her. Den er endnu federe. Så er der... Okay, det kan vi ikke. Lad det ligge der. Det her er bare Prodigious Onyx sted. Se, det her sted er interessant. For der er lidt dybt vand, er der ikke? Jeg ved ikke, der... Jo. Det her sted er interessant, dude. Det havde jeg faktisk ikke helt overvejet. Jeg har slet ikke overvejet det her sted. Lad os se, hvad kunne man gøre? Vi kan både bygge oppe her. Der er også den her, hele den her flade banke herovre kunne man også godt være stedet. Hele det her sted kunne godt være stedet. Kan I følge mig? Slap af. Det er. Og så, jeg kunne godt tænke mig at bygge et eller andet sådan ud, der gik sådan ud over vandet også. Nå, det her er en mulighed. Meget interessant. Slap af, alle sammen, jeg må godt være. Jeg kommer til at flytte ind her, så bliver alle sammen smidt ud, hvis jeg skal være sådan. Det er tabareja derovre. Det er faktisk interessant. Nu har jeg lyst til at bygge her. Også fordi det er ikke i nærheden af nogen. Jeg kan godt lide, hvis vi bygger sådan lidt væk fra alle andre på serveren. Det gør mig ikke noget, hvis vi bor bare sådan en lille smule for os selv. Så det her er i hvert fald en mulighed. Det her, der er en Rexy dernede. Jeg kan godt lide det her sted. Skal vi ikke gøre det? Skal vi ikke bygge her? Vi bygger her. Det bliver awesome. Det bliver fantastisk. Det bliver skønt. I kommer til at elske det, som Trump ville have sagt. Lad os se. Det her er også et godt sted. Nej. Det er ned. Det her er et awesome sted. Er det der sten, man kan fjerne? Noget af det i hvert fald. Ved du hvad? Lad mig hente de dinoer, vi lige skal bruge for lige at komme i... For lige at komme i gang her. Og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og kom Keen rapporterer live for 100 storm. Som sluttede lige det, jeg startede. Alright, det er super. Jeg kan ingenting se. Jeg er gennemblødt. Jeg fryser. Men jeg tror, jeg har fundet stedet nu. Har vi ikke? Var det ikke det her sted? Jeg tror, det var det her sted. Jeg har været faret vildt godt stykke tid, men det lykkedes at finde stedet, og nu tror jeg lige, vi sætter os ned her. Vi sætter os ned her med Woody, og jeg har taget Potty med os, og selvfølgelig også Mujaffa her. There we go. Sådan der. Hvis vi lige tager, og sådan der, smider dig. Sådan der, Potty. Du skal ikke falde igennem. Jeg tror, den falder igennem jorden. Det gjorde den heldigvis ikke. Lad os lige se, er der noget her? Ved du hvad, lad os bare rydde det. Hallo. Hvad laver du? Gå væk. Hvad tror du, det er? Mikkel og Molodos. Ses. Ses. Nå, men det er egentlig det, jeg vil lige rydde et område, sådan for... Der er også, hvad der ligner en... Ikke en T-Rex. Det er en... Brunt. Hallo? Okay, den startede. Den slog mig med halen. I så det alt sammen selv. Den startede. Sådan er Allosaurus og noget. Sådan er der. Ses alle sammen. Alright, vi rydder lige området, så der ikke er noget, der kommer og bider mig lige bag i. Men det er mest ubelejligt. There we go. Der er Stegosaurus. Du får altså også lige lov til at blive spist en gang. Sådan der. Alright. Vi gjorde det. Det er jo ikke godt, I spiser lemon squeezes. Og så tror jeg, vi hopper på Woody engang. Og så rydder vi lige, hvad der er af træ her. Så vi kan få stablet noget træ på benene. Jeg har taget noget thatch og noget... Fiber? Det er fiber, der hedder. Thatch og noget fiber jeg har taget med. Så det er egentlig bare et spørgsmål om lige at rydde de her ting her. Både fordi vi skal bruge træet, men vi skal også bruge pladsen. For jeg tænker, vi bygger første del af vores base lige præcis her. Okay, der var så ikke flere træ der. Dem havde vi ryddet allerede. Og taget Potty med også, fordi Potty er god til sten. Jeg ved ikke nu, om vi skal starte med at bygge træ, eller om vi skal starte med at bygge sten. Lad os prøve at se, hvor meget sten vi får med Potty, når vi lige får ryddet der. Faktisk meget fedt træ. Ses træ! Sådan der. Vi har heller ikke rigtig undersøgt, hvor dybt der egentlig er her, men det virker som om, der er forholdsvis dybt. Hvilket passer mig perfekt til, når vi skal lave. Jeg har tænkt mig at lave sådan en forholdsvis simpel base med sådan et underjordisk laboratorium. Det synes jeg kunne være meget sjovt. Okay, nu lyser der meget derovre.
Et undersøgelses laboratorium, hvor vi kommer til at have high-tech ressourcerne. Hvis det nogensinde lykkes mig at få bygget noget under... Okay, det var for mig. Det var for tidligt, vi slog gamle fra. Okay, du er rimelig sur, eller? Why? Har jeg gjort dig? Mener du, det er din base der, eller? Okay, hvorfor tager det så lang tid? Okay, vi har lige glemt, at Woody ikke kan slå særlig hårdt. Så nu flyver vi lige tilbage, eller hopper vi lige tilbage igen. Mujaffa, det er nu, det sker. Mujaffa, kom og redde kompagien. Eller hjælp i hvert fald. Jeg tror ikke, du behøver at redde mig. Men kom lige og gør noget. Gør noget! Hallo? Okay, det er fremover til at fortryde det der. Det vil Potty ikke finde sig i. Sådan. Det vil Potty overhovedet ikke finde sig i. Alright, super. Jeg rydder lige de her ting her, og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen, og jeg har fået bygget mig, så vi har bare en lille smule sikkerhed i vores nye baseområde her. Og jeg synes egentlig, det bliver meget fornuftigt. Det er ikke fordi, der er vildt sådan meget plads at bygge på her, men jeg tror, der kommer til at være mere end rigeligt. Jeg har nogle idéer til, hvordan det kommer til at se ud, og hvad er det, der går derop. Det er en af de ting, jeg er lidt af bange for. Der kan komme ting. Det er en Titanosaurus. Super, selvfølgelig er en Titanosaurus. Kunne der have været andet end Titanosaurus? Nej, det kunne nok ikke. Lad os se. Kan vi overhovedet... Jeg har ikke noget, der kan tage en Titanosaurus ud her. Goddammit. Okay, det er en af de ting, det eneste ting, jeg er sådan lidt bange for, det er, at der kommer ting vælt ud over klippen her, og så bare hopper ned og bare slagter mig. Men som jeg ser, jeg har sat lidt walls up her, og det er ikke fordi, det er noget særligt. Og jeg tror også, at tiden skal lave det om. Det er bare noget, jeg lige klask... Wow. Det er noget, jeg lige klask op, så vi har noget sikkerhed, mens vi fortsætter. Hvad sker der? Why? Hvorfor irriterer det? Hvad er der flyver der? Hallo? Det er også en prodigious runner. De er bare over det hele dag. Jeg har ikke set nogen før, og så lige snart ikke optager i dag, så er de bare alle steder. Men jeg tænker, der var en ting, jeg lige vil gøre færdig med muren. Altså, flot nejlak, du er på øvrigt. Super flot nejlak. Vi skal hen til Woody en gang her. For det, jeg gerne vil bygge til, lige til at gøre muren færdig, er ikke den der, men der skal måske en gang i muren. Eller i smithien. Er den der? Var det bare den der, øjeblik? Nej, jeg vil bygge sådan en stone gateway. Ikke en behemoth bank. Den der. Den der vil bygge. Det er jo ikke, jo. Og den der. Sådan der. Det var lige præcis det, jeg ville have. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan få den til at være her. Fordi... Der! Okay, der er flyver op her. Det skal passe lidt smule på med, måske fordi jeg kunne være røget derned. Og så kunne vi have været spist af den der... Jeg ved det ikke. Det gik nok fint. Lad os lige få den her hernede. Den er her. Altså, jeg kan ikke lige bare tage den her. Men måske hvis vi fjerner de her. Demolish. Demolish. Og der. Easy peasy, lemon squeezy. Ja. Top, nice. Fordi det der er her, udover der er... Okay. Ikke helt perfekt. Fordi der er sådan en sti, der går ned her. Okay, det kommer ikke til at blive godt. Lad os se, den skal måske i virkeligheden være her. Vi bygger en ø. Vi laver den her i stedet for. Lad os se, fjerner det her. Og fjerner det her. I ser, jeg heller ikke bygget det S plus eller noget. De materialer, vi bruger til at bygge der, dem har vi altså bunker af. Så det sådan der. Det gør ikke så meget lige nu. Lukker lige den her der. Okay, lad os se, om det her så er bedre. Kommer man ud her. Og så er der sådan en sti, der går ned her. Og så Bubti, som er nede i sumpen. Jeg har ikke set, at vi var så tæt på sumpen. Men vi er rimelig tæt på sumpen. Og det er egentlig, det passer mig egentlig fint nok. Så vi kan hurtigt tage en frø og sådan noget. Okay. Alright, super. Fordi så har vi både udgangen, der går ud her. Sådan. Du nåede så den forkerte vej. Og bum, så er vi ude midt i sumpen. Mega nice. Lukker den lige igen her, så sumpen ikke kommer herind. Irriterer mig det der. Mega irriterende. Skal vi lige fjerne det her, mens vi er her? Demolish. Og... Demolish. Er det ikke sådan den der? Der skal vi bruge walls. De er der. Det, en af ulemperne ved, jeg har crafting speed på 800, som jeg øvrigt fik ved en fejl. Kan I huske det? Jeg kan godt huske det i hvert fald. Det er super nice. Det betyder, at jeg kan ikke sådan bygge meget. Jeg kan ikke sætte meget i kø til at bygge. Fordi det går stærkt med at bygge. Jeg har højst bygget 2, nogle gange 3. Prøv at se, hvor stærkt det går. Det er et problem. Hvad nu, hvis jeg gerne vil sætte den til at bygge sådan 200 eller sådan noget? There we go. Alright, super. Sådan der, isbilen. Så har vi nemlig en udgang her. Vi har udgang der. Super, er det allerede ved at blive mørkt. Klokken er 16:57. Alright, lad os lige prøve at kigge på, hvor meget vi egentlig er tilbage engang. Potty, kom lige med dit stof her. Du er stenmanden. Ved du hvad, vi skal lige have dig til at fjerne det her. For i tanken er, at vi skal bygge herovre jo. Na. Fjerne alt det her. Na. Potty. Det er du sindssygt god til, Potty. Sådan der. Det er så, jeg fjerner det over ved wallsen også. Bare for at give os lidt mere space at gøre godt med. Det er jo ikke, den kan vi ikke fjerne. Det er jo ikke fordi, det kommer igen, indtil vi får bygget noget. Og så hvis vi nu fjerner det her, så kan vi så småt gå i gang med at bygge noget herover. Lad os prøve at se en gang, hvad du har tilbage her. Masser af fiber, i hvert fald må man nok sige.
Jeg har måske allerede lagt alle stenene over på Woody. Noget kunne tyde på det i hvert fald. Der var lidt mere sten der. Det er ikke fordi... Okay, det er ikke fordi vi... Kan vi bære det her? No, det er vi for fede til. Det er alt for fede til. Sådan der, kan vi bære det der? Det kan vi lige bære. Alright. Lad os se. Hvor mange... Vi skal bruge nogle foundations. Foundation. Og jeg skal helt sikkert bygge det her i metal. Sådan rimelig hurtigt. Hvor mange kan vi bygge? Craft on 33. Vi skal helt sikkert have bygget det her metal. Men lige til at starte med, så bygger vi det lige i sten. Fordi det giver mig sådan en dejlig fornemmelse af, hvordan det kan komme til at se ud. Lad os se. Nu sætter vi lige foundations. Det andet. Der er ikke særlig mange, vi bygger til at starte med. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor vi kun kan bygge så få. Lad os prøve at kigge på det engang. Foundation. Hvor er du henne? Det er. Man har thatch! Det må... Har jeg allerede brugt der thatchen? Har jeg allerede brugt der thatchen? Ej, vi har allerede brugt der thatchen. Super! God start, Kompkin. Awesome start. Men lad os prøve at se, om vi kan aligne noget, som kommer til at være nogenlunde lige her. Se her. Det her kunne godt være smart at bygge i S+, ikke? Jo, det kunne nok godt. Sådan der. Bum. Og så ved jeg ikke, om jeg kan forklare jer, hvad det egentlig er, jeg har tænkt mig. Kan I huske i sæsonen... Var det sæson 3? Jeg tror, det var sæson 3, hvor vi var på The Center Mappet. Der lavede jeg også noget, der lå sådan op ad en klippevæg. Og det blev ikke helt godt. Det blev ikke helt, som jeg havde forestillet mig. Jeg havde lavet sådan noget pirattema noget. Det blev aldrig rigtig, rigtig godt. Men jeg tænker, vi kan lave noget, som er sådan en eller anden form for platform. Med sådan nogle små platforme, der stikker op og ud. Sådan, så det kommer til at være åbent. Så en masse sådan små platforme, hvor vi har ting at sære på, der er forbundet via broer og landgang og sådan noget. Og så har vi noget, der går ud her, udover, og så går ned. Sådan en eller anden form for dykkerklokke lignende ting. Og nede på i vandet her, der er bæverdæmmende. Nede i vandet, der kommer vi så til at have vores undersøgelske laboratorier. Det kommer ikke til at være så stort, men det er det, vi kommer til at have high-tech maskiner. Det er i hvert fald tanken. Jeg ved det ikke endnu. Jeg har masser af idéer. Idéer har jeg masser af, men om vi kan følge ud i livet, det vil tiden vise. Jeg tror i hvert fald allerede tiden er løbet fra os nu, men vi har også fået noget en masse. Vi har fået noget, eller okay, vi har ikke fået noget en masse. Vi har fået noget med, ikke helt så meget som jeg håber på. Men vi har fået noget en masse, vi har fået taget med nyt dino, og den er desværre ikke lige her. Men I skal fortælle mig, hvad I synes, den skal hedde. Vores store, fede Batman-flagermus. Den er, jeg synes ikke, den er særlig sej. Eller ikke særlig køn, hedder det. Den er rimelig sej, og man kan ride på den. Men jeg vil ønske, den bare kunne være på skulderen. Den kan ikke engang stå på jorden. Den flyver hele tiden. Anyways, dudes. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, I gerne vil se endnu mere ark. For ved I hvad? Der kommer mere ark. Jeg håber, I glæder jer. Det gør jeg. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber meget, vi ses. I næste afsnit.